Is that any good? Oh, sit down. Ah. Oh, nej! Jeg vil simpelthen gå ud af kæden! Sorry! Hvorfor? Goddammit! Dem goddamn parkour! Hvad laver du? Ja. Oh! Ah, hjælp! Er der dig? Tag det der! Tag det der! Tag det der! Ødelæg isen! Ødelæg isen! Ødelæg isen! Okay, okay. Jeg troede, det var only cast. Fuck, den er syg, den her! Det er det, jeg siger. Ej, ikke den, du står på! Jeg sagde... Jeg dræbte dig selv! Nej, jeg troede, jeg kunne få det! Are you ready to die? Ready to die again? I never die. Like I said, I never die. I'm just going for this. I know it's pretty stupid, but you're never gonna get. Oh my god! My god! Oh yeah, tak. No! Kan du give mig op? Gør mig vel! Gør mig vel! Yes! Bitch! Hvad? Ah, okay, jeg går ikke for det. Vi er helt viklet ind i hinanden. Ej! Giv mig et nyt våben! Nej! Nej! Ej! Nej! Nej! Ej, hjælp, hjælp, hjælp! Fuck! Fuck, fuck, fuck. Jeg vil simpelthen faktisk tage skade af det. Okay, okay. Den første. Vil du vide, hvad jeg gjorde? Jo. Jeg sidder bare nede på dig sådan. Sådan her. Alden. Puff. Mario lige ned. Okay, sådan her. Begynd. Okay, begynd. Only cash stadigvæk i går. Ja. Yeah. Oh, jeg bliver hoppet op ind. Det er only! Ja, men jeg har ikke engang skudt på dig her, jeg. Åh, lad mig lige prøve! Lad mig, vent! Okay, gå til mig. Skyd. Gå til mig. Skyd. Gå til mig. Skyd. Nej, gå til mig. Prøv at skyd. Du skal gå derover. Jeg er bange for, at jeg rammer dig. Okay. Nej, ikke skyd mig ned! Ja! Ja! Nej! Nej! Jonas! Men det var meningen, jeg ville have den præsentation. Du er derfor skyder isen! Okay, nu er det only cast igen, ikke? Ja, ja, den bliver skyder is længere efter dig. Nej, nej. Ej, you gotta be kidding me. Oh, you gotta be kidding me.
Are you sure about this? Jeg troede, jeg kunne vinde. Oh, you gotta be kidding me! Oh, yeah! Hvad? Hvordan? Hvordan gjorde du det? Hvorfor kan jeg ikke undvinde noget, når du... Det er sgu da ikke fair. Ja, jeg ramte også. Yes! Og den lige, hvad skal du lige undvinde? Nej. Det er only cast. Okay. Nej! Du er klar. Dø. Hvorfor er du så god til det her spil her? Det er stikfejl. Ja, det er så fucking... Ah! Med videoen, det der. Okay. Det gider ikke med i videoen. Nej, det må du da selv bestemme det i din YouTube-kanal. Ja. Nikolaj. Jeg freaking har what?
Ah, goddammit. Too easy, too easy. Okay, don't do your cast. What, Jack? Hvor er du gør? Hvad? Hvor er du henne? Du lagger fucking meget med mig. Hvor er du henne? Okay, du er oppe på toppen nu, ikke? Jo. Godt. Nå, tak. Var det så lidt? Okay, jeg kan ikke se en skid. Det kan jeg heller ikke. Det lagger fucking meget, synes jeg. Nej! Åh, den her elsker jeg. Min favorite, seriøst. Hvad er der? Den flyver ved mig! Den sprang ved dig, altså den der tynd, den sprang ved mig. Den var ikke engang sprunget ved mig!